God aften og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er Palscrap. Jeg skal lige have min computer til at fungere sammen med mig her. Så det går lige 2 sekunder. Det var godt. Nu skal jeg lige have mutet mig selv over på min computer. Og hej igen alle sammen. Så. Det var godt, at der er lyd på nu. Så kan vi godt gøre det helt klart her. Jeg sætter nok det herover. Måske. Nu har jeg jo lige sat noget om på min computer. Jeg tænkte, der kunne jeg godt lige bruge noget plads. Så nu skal jeg lige her rykke nogle ting her, sådan der. Så! Nu skal I se. Jeg har... Eller jeg er kommet i besiddelse af sådan en fin en her. Jeg kan lige fjerne den sorte her. Det er min lampe. Og jeg har fået rigtig mange bøger, faktisk. Og jeg vil da gerne dele ud af noget af det, jeg har fået. Skal bare se her. Prøv lige at se en masse bøger her. Gamle bøger. Sådan en gammel opskrift noget. Med et bryllup indeni. Der er poesibøger. Og flere poesibøger. Og flere, og flere, og flere. Og så er der eventyr. Og der var det der, jeg tænkte på, at vi kunne, eller man skulle lave et album med et eventyr. Og bare se her. Der er masser af eventyr her i. Så det er jo bare at tage det eventyr, man har lyst til. Og den her, den er fra 1930, kan jeg se. Så det er nogle fede gamle bøger, jeg har fået fat på her. Og hej igen alle sammen. Så. Puha. Det var hårdt. Jeg troede lige, at vi skulle undvære at gå live i dag. Nå. Nu skal I se her. Jeg har jo snydt lidt med nogle ting jo. Fordi jeg tænker, at det var noget, der ville tage en evighed. Og det er selve i omslaget her, jeg har lavet her. Men jeg vil gerne vise, hvordan jeg har lavet det. Nu gør jeg det bare lige sådan ganske kort. Bare sådan, så I kan få en fornemmelse af, hvad det er, man laver her med det her. Og det her, det er læderpapir. Sådan ser det ud på bagsiden. Her er kinette. Nå, det de gør her, det er, at jeg fjerner lige min skære her. Sådan der. Og så tager jeg bare lige sådan en her. Jeg kan også bare lige klippe et stykke. Det er nok nemmere. Og det er hvidt læderpapir, jeg har taget her. Nu tager jeg bare lige et stykke af den. Sådan der. Og det man gør, det er, at man skal proppe en masse vand på. Masser. Det skal være simpelthen så meget, så det er lige før, at papiret drukner. Det fede af det hele, det er, at med det her læderpapir, det er, at man kan vaske det. Så det er jo rigtig dejligt. Jeg skal lige have min måtte ud her. Så jeg ikke sviner for meget her.
Jeg har faktisk en måtte her, jeg bare lidt triller ud. Og den her måtte, jeg har her, det er den fra Watchy. Her. Tonic Studio har jeg købt den. Den hedder 14x14 tommer Kraft Easy Clean Matte. Jeg ved ikke, om vi kan se det her. Måske hen i lyset der, måske. Clean Matte. Sådan der. Jeg skal snart have fundet ud af noget med det lys der. Fordi at, det er helt hen i vejret, at jeg dog nok har noget lys herovre. Nå, det var den. Det jeg så starter med at gøre, det er at lægge mit papir over selvfølgelig. Sådan der. Så tager vi min vandflaske, som er her. Den her, den var fyldt op, cirka hertil. Og nu er der cirka hertil. Så cirka så meget her har jeg brugt på det andet der, som jeg viste før. Men som sagt, man gør det godt. Sådan der. Gør det godt på den anden side. Og ikke noget med at tørre det undervejs. Så tager man bare lige og kruller det lidt. Man skal nok lige tørre måtten her ind imellem. Og så krøller man bare. Og krøller og krøller og krøller. Man kunne også vælge, at den skulle bare være i hvid. Ens omslag. Men nu skulle det jo være vintage. Så jeg tænkte, så skal det da helt klart være med vintage photo. Og der har jeg brugt Distress. Den der. Og det er oxidblikken. Når vi så har krullet den sammen, så lægger vi den lige ned igen. Putter mere vand på. Og det gør man simpelthen, til man føler, at den er så blød, at den er blevet gennemhammerende våd. Og jeg mener virkelig gennemhammerende våd. Fordi så er det så, at du kan gøre med den lige, hvad du har lyst til. Man kan rive i den, man kan flå i den, og der sker ikke en hyggende profis med det. Og det er det, jeg synes, der er så fedt med det her læderpapir. Er der nogen af jer, der har prøvet at arbejde med læderpapir sådan, som på den her måde her? Jeg ved godt, Jette, at du har lavet de der stjerner der, men har du også prøvet på den anden måde, som jeg gør nu? Vi lægger det ned igen. Putter mere vand på. Det skal være sådan, at den er næsten helt gennemsigtig til sidst. Og ja, jeg ved godt, man kunne have brugt noget læderpapir, der var brunt. Men det har jeg ikke. Jeg har hvidt, jeg har sort. Sådan der. Og bare se, Løja. Nu begynder der allerede på facon her. Som læder. Og det er jo rigtig fedt. Man kan også godt sagtens flosse siderne, hvis det er det, man har lyst til. Og se, der skal virkelig meget til. Nu prøver jeg med mine negle, og de er altså rimelig stærke, mine negle. Så det er ret fedt, så. Men ellers bliver man bare ved og ved og ved og ved og ved. Okay. Jamen, Malene, så ved du det. Jeg skal også lige sige til alle jer, som der var henne og hilse på mig her i weekenden. Og var det dejligt at holde fast, hvor det bare varmede dybt indeni, at I lige kom hen og sagde hej. Eller lige gik rundt på messen, og så fandt mig og sagde hej. Det er så dejligt. Jeg blev helt glad om hjertet. Men Malene, du skal da helt klart prøve det. Sådan der. Så det her meget godt. Man kan godt blive vissen, så det bliver endnu mere gennemsigtigt. Men det er jo op til en selv, hvordan man gerne vil have det. Men nu gør jeg også bare det her for at vise, hvordan.
Man gør så det, at man tager sin vintage photo. I stedet for at dutte og dudulut, og så tager man den bare helt ned. Og kører den rundt. Det er meget nemmere. Ej, hvor godt, Jette. Jamen, jeg kan huske den der stjerne der, du viste mig. Det man så gør for at ligesom at få kanten med, det tager den lidt på skrå, og så kører den ind på her. Så får man lige lidt ekstra ud i kanten her, hvis man lige har den lidt på skrå. Men nu er den her meget, meget, meget godt. Men det gør ikke noget. Og prøv at se nogle sjove fingre her, man får. Og det er ikke bare til at vaske, skal jeg lige helt sige. Men så når man mener, at den er lige nøjagtig den farve og kulør, man gerne vil have den, så stopper man det bare. Og så lægger man det til tørre i et døgns tid. Du kan også gøre det, at du... jeg skal nok lige have brugt den her. Du kan også gøre det, at du tager en varmepistol. Det kan vi også lige prøve. Men så er det bare en god idé lige at have et klæde indenunder her. Sådan der, fordi den er våd nedenunder, det vil sige, at den danner kondens nedenunder, som det aldrig tør, hvis man bare lægger den lige ned. Og så varmer man den bare. Det er nemlig rigtigt, Malene. Jeg synes også, det var rigtig fedt at ligesom også se jer. Altså nu har I set mig lave nogle videoer og sådan noget. Og så er det bare dejligt, at I så kom hen og lige at sige dam-dams. Og vi vender det også lige en gang. Man kan også vælge at farve den på den anden side, hvis det er nu, man skal bruge begge sider. Det skulle jeg jo så ikke i et andet tilfælde. Udover kanterne selvfølgelig. Men jeg vil lade den tørre natten over, så er den helt tør. Fuldstændig tør. Så nu lægger jeg den langt væk her. For den skal jeg ikke bruge mere nu. Og jeg fjerner lige den her. Fordi vi skal ikke rigtig farvelægge mere lige nu. Ej, ved du hvad, vi kan også bare lade den ligge på. Skidt pyt med det. Det gør vi. Det er det, jeg satte sig ned i. Jo. Mit læderpapir har jeg købt. Jeg mener, det var hos Hobbyboden, når jeg købte den. Det tror jeg faktisk. Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er hos Gitte. Men som I så kan se her, så har jeg jo allerede formet den lidt. Som sagt, så har jeg snydt lidt. Nu har I garanteret set en masse albums blive lavet og alt sådan noget. Men det jeg har gjort, det er, at jeg også har snydt på dem her. Hvis vi lige tager min lineal her, så har jeg lavet to stykker af dem her, der hedder 13. Gange 20,5. Og der var to af dem her. 13 gange 20,5. Og der har jeg selvfølgelig målt herinde i 13 gange 20,5. Og så har jeg gjort det, at i stedet for at tage en tomme, så har jeg bare lagt den her ned. Og så har jeg skåret efter den. Jeg har tegnet op herinde. Det kan jeg også godt se hernede. Og det samme har jeg også gjort ud i siden her. Derefter, der har jeg så taget hjørnet her og lagt ned, sådan, så det passede med mine felter nedunder her. Så det går til hjørne, til hjørne, til hjørne. Derefter så har jeg foldet den sådan her lige over og klippet den efter her. Derefter så har jeg gjort sådan her
Fordi så havde jeg jo de to hjørner rigtigt. Så vendte jeg den om og klippede den her vej. Og så har jeg klippet efter der og der. Når det så er sagt, så har jeg jo så også krøllet den og strukket ud og krøllet og strukket ud og så videre, så videre, så videre. Vi skal så have dem her i. Hov, og den her midterhalvøj her, den er selvfølgelig også 20,5 den ene vej. Og så er den 2 cm bred. Og den tænker vi skal have herinde i midten. Nu har jeg med vilje ikke proppet klister på overhovedet. Fordi I skal jo se, hvordan jeg også godt kan finde ud af at lave noget klummer klummer. Men det er jo vant til snart efterhånden. Men jeg starter og putter den ene på her. Jeg tror faktisk, det er den, der hører til herovre. Ja. Det jeg har gjort til også, inden jeg propper alt det her på, det er, at jeg har lagt ned hjørne til hjørne her. Ikke de der hjørner, men her, sådan så de passer ind her. Og så har jeg taget et falseben. Så ikke et falseben. Og jeg lige se, om jeg har det rigtige falseben her. Den er helt derovre. Jeg ser, at den skal også passe hertil. Sådan der. Og så falser vi. Jeg gjorde det til at starte med, at jeg tog noget rigtig tykt pap. Det er fra en af de der æsker fra Tonic Studio. Men den blev lige tyk nok. Og så maser jeg lige ned ud til hjørnet her. Og jeg vender den om og gør det samme her. Så den matcher. Og trykker ud til hjørnet. Og ned her. Og så kommer vi hen til kanten. Så gør jeg sådan her. Lige trykker ned. For den kan få den der fold her. Fordi der skal vi jo gerne have den bukket på et tidspunkt. Vi tager lige den anden i også, bare lige for en og vise lidt mere, hvordan man gør. Sådan her. Der. Så får vi den her hele vejen op her. Jeg har også gjort sådan nogle her klar her, i tilfælde af, at det nu skulle drille mig. Jeg har lige taget sådan nogle dæmse her. Og dem sætter jeg bare lige i hjørnet her, og i et andet hjørne hernede. Fordi så er det ikke så svært at holde sammen. Så nu driller det her hjørne, bare fordi jeg lige ikke var ops på det. Sådan der. Sådan der. Så har jeg puttet dem på der, lige til at holde. Lige mens vi lige former de andre her. Og så bagefter skal vi have noget klister på. Men Malene, hvis du kommer forbi Vestjylland, så er du da hjertelig velkommen til at komme ind og prøve det der læderpapir. Og det er I andre selvfølgelig også, hvis I kommer ind forbi. Så vil jeg gerne komme ind og prøve. Jeg har et par ruller, vi kan lege lidt med. Nemlig. Og vi kører også ned her. Langs kanten. Og her. I morgen skyld, hvis jeg ikke lige får svaret med det samme. Men det var fordi, jeg blev nødt til at køre den over på min computer i stedet for her. Rigtig irriterende. Så jeg skulle gerne have nogle flere af de der. Dem har jeg her. Jeg har sådan en pose med et par stykker mere i. Jeg vil gerne have proppet nogle på, når det er, at vi har lige. Jeg larmer lige et øjeblik. To sådan.
bare så mange som muligt her. Sådan der. Det sidder alle magneterne først, fordi det her det er en magnetbord. Eller plade, eller hvad det hedder. Sådan der. Og se, det sidder også fast nede i et magnet her. Det krogler, hvad er det her? Så, hvis vi nu starter her nede i den her ende her. Den ene anden. Der er ikke nogen for og bag eller noget som helst. Og vi skal også lige have midterhaløjen ind. Giv lige slip der. Sådan der. Vi piller dem lige ud. Og vi bare dem stille og roligt op. Ikke sådan så I bukker dem helt tilbage, fordi så skal I starte forfra med at sidde der og få eller bukke og hvad det ellers er. Jamen, det er altid rart at have clips lige i nærheden. Det synes jeg i hvert fald. Nå, jeg vender lige dem her om. Og så putter vi noget dobbeltklippen tape på. Hvis jeg kan nå min rulle. Det er godt. Jeg har lige købt en ny power tape. Den anden var brugt. Undskyld. Og de klister bare så meget ude siden her. Jamen det er da hyggeligt, at du lige kigger med. Og velkommen til, Jytte. Det er jo godt, at man lige kan bruge tiden fornuftigt. Sådan lidt multitaske. Vi putter det helt ud til kanten. Så langt ud, vi nu kan komme overhovedet. Og ikke efterlader nogle små hjørner eller noget helt ud til kanten. Sådan der. Og vi tager den her. Jeg ved ikke, om jo, I kan sagtens se det hele her. Sådan der. Og så er det vigtigt, at vi også får limet inde i midten. Det kunne have været rigtig lækkert, hvis man havde sådan en kæmpe rulle, man bare lige kunne rulle hen over. Men sådan en har jeg ikke. Så jeg må prøve, hvad jeg har. Jeg kan gå ind på de der, der hedder scrapbooking.com. Der kan du få noget rigtig fedt score tape. Og det er altså noget, som de fleste amerikanere bruger til, når det er, de laver album og sådan noget. Det har jeg i hvert fald set, at de gør. Jeg putter en her i midten. Og så skal man også huske med det her, man skal lige trykke ordentligt ned på det. Jeg tror sørme, at det har fungeret. Vi droppede vores tirsdag og gået over til onsdag. Vi har allerede 9 online på. Det var dejligt, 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 dejligt. Og velkommen til jer alle sammen, hvis jeg ikke har sagt hej til jer. Man kunne godt proppe en masse mere på, men det gider jeg ikke. Så kan jeg ikke bestille andet end at sidde og proppe det på. Ej, nu skulle jeg lige vise jer et tricks. Jeg skulle ikke sidde og pille den hele dag. Hvis den er sådan der. Vi tager lige noget bogbinderlim ind imellem her. Der kom lige en knaller. Og så gør vi bare sådan her. Bare lige imellem her. Så
Nå ja, og det er en genbrugsting her. Det er et eller andet hobbyting, jeg har købt. Så tager man dem her ud. Og lægger på skål. Ej, ved I hvad? Det tager sgu for lang tid. Nu har jeg også fået bobinerlim på. Men man kan gøre det, man gør lige sådan der. Og så lægger man det ned på. Og så kan man rive det hele af bagefter. Uden at det overhovedet løfter eller noget som helst. Det er, hvad? Det er bare så smart. Det er lidt klister på fingrene. Det røde stag der. Og så den sidste her. Sådan. Og husk at få den helt ud til med det samme. Man kan også bare køre den helt ud til kanten her. Og så lægge den ned stille og roligt. Det kan den ikke helt ud i kanten på. Ej, hvor det driller. Det er bare typisk mig, når jeg skal vise noget, så driller alt sammen. Sådan der, tror jeg, den er der. Yes, den er der nu. Sådan der. Så har vi den anden. Jeg kan godt se, det er altså virkelig livligt, det her. Det sitter fast af vejen. Og så er på mine fingre. Nå, vi propper det også lige på den her. Og hvis jeg havde lavet optagelsen i forvejen, så ville jeg sige, I kan bare spole. Hvis I gider sidde og se, at jeg putter lige på. Der er også noget af det kedeligste, jeg sidder og kigger på. Men det kunne jeg selvfølgelig også godt have forberedt, men I skal også se, hvordan jeg klumper i det. Som jeg plejer at gøre. Men det ved I jo. Jeg er værd at klumpe dumpe herovre. Normalt plejer jeg heller ikke at bruge min negl. Jeg plejer nemlig også at bruge en nål. Eller min saks. Kan vi se, om det er den rigtige? Det var det. Jeg plejer at bruge den her. Men det er bare fordi, jeg gad ikke at kigge efter den. Lidt doven. Man må godt være doven lidt en gang imellem. Men nej, jeg får ikke ondt ellers. Det gør jeg ikke. Jeg har nogle stærke negle. Når de har lyst til at være stærke. Nogle gange så er de altså også bare så blød som smør, og jeg forstår det bare ikke. De negle matcher det der. Eller det negle, jeg havde på. Men jeg har siddet og forberedt til en del film, så neglelakken har altså ikke stået på ønskelisten. Og så jeg plejer at bruge den her. Det går lidt nemmere. Vender den lige om her. Så smider jeg lige dem her.
Ja, det kan godt være. Er det fordi, du har kort negle? Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke så meget forstand på. Men nu har jeg jo heller ikke været scrapper i så lang tid, jo. Men det er super hyggeligt, og jeg elsker det. Og jeg lider jo af angst. Så det der med at bare gå hen og snakke til folk og alt sådan noget, det har jeg lidt problemer med. Men jeg synes da selv, at jeg har kommet rimelig godt ud af min lille klokke her i weekenden. Så synes jeg, det gik da sådan nogenlunde. Men nu var I jo også rigtig søde at komme hen til mig. Og det er jeg virkelig, virkelig, virkelig glad for. Det er den. Sådan der. Hvis nu kommer ud fra kanten, det der lim der, så buk den lige ned under. Det er ikke så godt, at det sidder udenfor, når man skal putte det på. Jeg tror, den er der. Så. Jeg håber, det holder. Nå, vi vil tage en lille skål i kaffe. Og det er ganske almindelig kaffe. Med sukker og mælk i, selvfølgelig. Jeg bliver aldrig voksen og drikker det sort. Pui, det kan jeg ikke. Nå, lad os håbe, det holder det her. Og hvis ikke, så er det blevet en erfaring rigere. Det er noget, jeg har lagt det skævt på, kan jeg se det? Det var ikke så godt. Nå. Eller bille mig fortælle. Det er ikke den der side. Det er heller ikke den her side. Ej, hvor weird. Det kan også være, det er pinden her, der er... Jeg siger, det er den, der er skæv. Så det går skæv ud. Det gør ikke noget. Pyt, pyt, pyt. Jeg tager det med krabbesalt. Upti. Vi er i øvrigt ved at være oppe på 250. Vi mangler kun 30 nu. Så det kunne være rigtig godt, hvis det bare I gad at dele min YouTube-kanal med jeres venner og veninder, så vi kan komme af med den der gave, jeg har liggende. Og jeg har faktisk proppet en lille hemmelig gave mere ned i. Og så propper jeg heller ikke mere i nu. Nu er det slut. Så der er hemmelig gave for hobbyboden, og tusind tak, Gitte. Og så er der en lille hemmelig gave for mig, som jeg fandt her, da vi var afsted, eller da jeg var afsted på messen. Her er det meget vigtigt, at den flugter her. Det er ikke så vigtigt med siderne herude, og dog jo, fordi der skal være lidt plads. Men det er bare vigtigt, at den er lige lang med de andre. Sådan der. Nå, jeg tænker, at vi prøver kun at bruge bogbinderlim her, for lige at se, om det kan holde. Det burde det kunne, men lad os nu se. Og bogbinderlimen, den er fra Hobbitik. Den jeg stadig købte her sidste sommer. Den er godt nok holdt længe. Sådan der. Se hvor fint det bliver. Og bare med at presse godt ned. Man kan også bare tage sin bogpulver og bare presse ned og presse ned og presse ned. Sådan der. Og så tager vi det andet her. Det bliver faktisk rigtig godt med den der. Vi tager lige den anden ende først.
Det ser da meget fornuftigt ud, det her. Hov. Jeg har skrevet en masse, jeg har ikke set det. Hej, Nancy, velkommen til. I tak. Jamen, du er da bestemt også hyggelig at snakke med. Ej, jeg ser kun farlig ud, men jeg bider ikke. Men det er kun om søndagen, men det må du ikke sige til nogen, vel? Lidt ind til det der med angst og være sammen med mange mennesker. Det har også været et stort problem for mig. Men på grund af, at nu har jeg prøvet det at være der sidste år, og det lykkedes for mig at være der. Jeg havde mange anfald, og puha, jeg havde det skidt. Men jeg sagde til mig selv, at jeg blev nødt til at blive der, fordi jeg skulle simpelthen overvinde det der med at være sammen med en del mennesker, som jeg ikke kender. Og fordi nu havde jeg jo set jer forskellige ved navn, så jeg tænkte, det klarer jeg. Og det gjorde jeg også. Og det var simpelthen så dejligt. Og det var så rart. Og ligesom kunne give sig selv det der skulderklap og sige, yes, jeg kom lige en tand lidt længere. Men det sjove det hele, det er, at skal jeg over og handle her hos mig selv, så har jeg faktisk et problem med det engang imellem. Det er jo, men sådan er det bare. Og jeg har lært at leve med det, at sådan er det bare. Men så har jeg så en lillebror, der bor lige ved siden af. Så ham får jeg til at hjælpe mig en gang imellem. Og ellers så hjælper min mand mig. Han er hjemme hver dag, jo. Jamen, det tror jeg også lidt land i det der med at fordybe sig i nogle ting. Jeg sad jo og lavede min bullet journal. Og jo, den blev rigtig flot, faktisk. Og så er de siddet og faglagt den i dag. Så jeg vil give dig ret i det der med at tage mig til et eller andet. Det har meget at sige. Og så havde jeg en rigtig sød scrapveninde med, og hendes mor. Og de var der virkelig også hele tiden, hver gang jeg sagde, at huha. Så sagde Jan, du kan godt klare det her. Op og kom så i gang. Og hvad var det, du skulle have vidst, Nadja? Nej, jeg har ikke fået nogen værktøjer. Jeg har fået lov til at passe mig selv i meget lang tid her. Men sådan er det. Her der lægger jeg den til at starte med inde i midten her. Og jeg bukker den også op inden for midten af. Og hvorfor jeg gør det? Det gør jeg af den grund, at vi skal have det til at passe sammen ude i siderne også. Og det gør man ved, at midten passer. Presser den godt op her. Og blev den der af. Her. Og ned imellem her. Og så skal vi gerne have det ud her. Helt ud til kanten her. Så. Og så skynder vi os at proppe en dut på herude i hjørnet. Sådan der. Hvis den lige løfter sig lidt, så løft den, og så prop noget lim ind under. Det gør ikke noget, at det kommer ind på det her, fordi det dækker vi jo til sidst. Nå, ja, jeg er god til at skjule det om søndagen i hvert fald. Det var vist også om søndagen, at vi fik den der snak der, var det ikke det? Det tror jeg faktisk, det var. Så har du været heldig. Ja. Det er meget vigtigt, at man kommer helt ud til kanten med det her. Det så løfter den sig her igen. Prøv den bare lige lidt ekstra lim på. Man kan jo også vælge det, at man propper nogle hjørner på, hvis man har lyst til det.
Jeg ved ikke engang, hvor jeg har, om jeg har nogle hjørner. Så det burde jeg have. Og vi propper lige en ny en af de her på her. Udsiden her. Og så putter vi lige en. Og her. Og vipper vi dem nedad. Så de kan lige hjælpe med at støtte. Sådan der. Vi putter også lige en her. Går hurtigere og ikke gør hurtigere. Nå, ja ja. Man skal endelig ikke stress. Ingen stress i jer her. Sådan der. Og så er det bare i den anden side. Vi ser om den passer over det hele, og det gør den. Og man gør det selvfølgelig hele vejen ned til kanten, også her til det karton her, man ellers ligger ind i. Nogle bruger, sådan noget hårdt noget. Men jeg havde lige en rest for noget af min indpakning, som jeg havde her fra weekenden. Så tænkte jeg, så kan vi lige så godt bruge den. Man kan også bruge sin havregrynsæske, eller cornflakesæske, eller hvad man nu spiser. Det plejer jeg også at bruge. Hvis jeg da skulle huske, hvor jeg har gjort af alle mine ting. Sådan der. Og igen. Den er bare lige der. Vi tager den op i midten her først. Maser godt ned. Trykker ned her i folden, så vi kan lukke den ordentligt. Sådan der. Og så skubber vi ud af. Eller ind af, eller hvad det hedder. Så skal vi lige have den her til at makke ret. Og det kan man godt, fordi man kan godt strække det en lille smule. Ikke det hele vilde, men man kan godt lige lidt her. Sådan der. Ja, man kan aldrig få nok af de der klemmer der. Det må jeg sige. Og ja, der var chipboard, jeg mente. Skiltekarton, det er også perfekt. Helt sikkert. Så igen, den buler op, så lægger man bare lige lidt lim ind her. Og igen, det gør ikke noget, at man lige kommer til at ramme kartonet. Ja, der kommer noget op på kartonet. Skidt pyt med det. Som sagt, vi kommer til at dække det. Jeg vil bare helst gerne have det ligge sådan så lidt som overhovedet, eller ikke lidt, men så fladt som overhovedet muligt, fordi vi skal jo have noget ovenpå. Og begynder det at krølle for meget, så bliver det altså noget værre juks det der. Vi skal også lige have noget her. Se, fik jeg lige fat på den der magnet igen. Det kan den lægge op. Så, der er ikke ret meget lim herindunder. Det var allerede ved at tørre ud. Så. Sådan. Vi propper også lige noget her på det her hjørne. Og bukker det godt ned. Sådan der. Og så putter vi det her. Den vil ikke rigtig ned her. Skatten. Det er mig, der bestemmer over den. Det er ikke den. Og så her. Den gør der først ordentligt. Så. Så den er ved at være der.
Man kan så vælge at pynte den nu, eller man kan lade være. Den her er nok lige lille nok, den her. Så jeg synes, det er for tidligt at pynte selve i... der må godt nok stå den her. Og pynte kartonet. Eller hvad hedder den her? Det vi så gør her, det er, at vi bukker ned her, eller falser ned igennem. Og hvorfor? Det er fordi, vi skal have gjort selve omslaget her mere smidigt. Så kan man tage en lineal og lægge ned på. Og bukke stille og roligt op. Og det jeg gør, hvis I kan se det her, jeg kører den sådan her på siden, imens den ligger ned. Og så kan jeg bukke den mere og mere og mere. Men man skal også passe på, at man ikke kommer til at bukke den for meget. Så jeg lægger den først. Så kæler jeg den lige på ryggen. Sådan der. Så. Og så har den sådan en fin tekstur heromme. Den er jo krøllet og ligner sådan noget rigtig læder. Jeg ved ikke rigtig, om I kan se det, hvis der den kommer lidt højere op. Jeg skal lige prøve at kigge. Jeg har bare lige ud af stolen her. Man kan godt lige skimte lidt nedad her. Man kan bare se her. Kan man også se lidt. Men sådan ser vores kopper ud. Så skal vi jo have nogle forskellige, eller vi skal også lige finde ud af noget pynt hertil. Ikke at vi skal lægge det på nu, som jeg sagde, fordi vi skal lige blive enige med os selv om, hvordan vil vi gerne have vores album. Så jeg har fundet lidt forskellige slags karton her. Hvor jeg nu synes, der er nogenlunde matcher meget godt til. Så er det godt, der er to sider i. Vi kunne selvfølgelig også bare bruge det her, jeg har taget her. Lad mig se det her. Det er Maya Design. I må ikke spørge mig om mit nummer, fordi det nummer har jeg ikke. Jeg havde skåret slippen af. Det er et, jeg har haft liggende lige siden, at jeg startede på min rejse her som scrapper. Så det er alt for lille, så det skal vi i hvert fald ikke have. Vi kunne også tage den her. Den er faktisk meget fin. Men vi kunne også dække det som en... som en folde her. Nej. Jeg tror, vi springer de der klapper ud over. Eller hvad det hedder. Lad mig se. Hvad har jeg ellers over i gemmerne her? Vi kan tage sådan en her måske. Lad os se den ud. Den er grøn. Nej, det kan jeg ikke lide. Den her måske, eller... Den er heller ikke så værst. Så har jeg sådan en for Kaisercraft. Og en til for Kaisercraft. Det er noget af det, som der var i i den der månedspark i april måned fra Picturing the World. Som jeg abonnerer på, eller hvad det hedder. Lad os se. Den synes jeg heller ikke rigtigt. Jeg synes ikke rigtigt, at nogen af mine papir matcher så godt. Det skal ikke være en Travels. Heller ikke den der. Heller ikke her. Og den er grå, det skal slet ikke være. Så er der den her. Den er lidt sjov. Der er alt muligt på. Det gør også, at man er lidt mere åben for nogle flere farver, måske. Eller tage den her. Ja, se.
Den har sgu da meget godt match der. Ej, undskyld, jeg var banner. Eller den her. Det er også dit, jeg har fået købt af en privat person, da det var jeg startede. Man kunne også bare have den her, den her cremefarve. Men de her to, de er meget gode. Ja, den der. Ja, den er faktisk ret lækker. Lad mig lige se. Jeg havde også den her med skrift. Den er faktisk... Nej. Jeg tror... Eller vil jeg fortælle, jeg tror, det bliver den der. Det er sådan lidt Tim Holst-agtigt, faktisk. Er det ikke det? Også når man kigger på den anden side. Det er sådan lidt Tim Holst-agtigt. Jeg tror, vi nøjes med den der. Jamen, jeg har lagt alt muligt klar her. Og jeg havde også den her, som jeg tænkte, vi måske også kunne prøve at tage lidt fra. Men det er bare ikke sådan noget hårdt noget, det vil sige, at det kan ikke rigtig stå imod det der. Og det skal du gerne være. Og ellers har vi dem her, der er på samme størrelse, sikkert. Dem kan vi bruge inde i selve albummet. Men husk nu, vi når ikke at lave hele albummet i dag. Vi når så langt, som vi kan. Nu har vi jo også lavet en masse embellishment jo i forvejen. Så vi ser, hvor langt vi kan komme. Jeg tager lige min skære. Jeg har ryddet lige lidt op på mit bord. Jeg undskylder lige, at jeg larmer her. Kaster lige den der ud. Så kan vi sætte den her her op. Nå, så skal vi lige have målet den her. Igen fik jeg den der magnet med her. Det var utroligt. Vi tager her. Den er stadig i 13. Og det er den der også. Og så er den 20,5 høj. Der er ikke noget nyt over det. Jeg vil gerne have dem til at ligge sådan der. Så jeg tager her og skærer ned. Så hvis vi lige starter med her i højden. Det var 20,5 cm. Vi tager 20,5 cm for lige at være 100% sikker. Vi skal lige have den der væk der. Vi skal ikke falde sig. 20,5. Vi kører den op. Sådan der. Og den her, den hedder... ja, det gør den da i hvert fald. Cartabella. By Carina Gardner. Og så hedder den... Transatlantic Travel. Og... den hedder USA, står der. Der var der et nummer, der hedder CBTR 68010. Border Strips, står der bare. Det kan måske også godt være, det den hedder. Det vides ikke. Jeg ved det i hvert fald ikke. Nå, og så skulle vi have 13. Var det ikke 13, jeg mener? Altså godt, de er mål efter. Vi siger 13. Heller mål en gang for meget, end en gang for lidt. Også selvom man har sagt det 10 gange. Så mål heller lige efter for at være 100% sikker. Sådan der. Og så tager vi også 13 her. Og jeg tager ikke noget til midteren. Hvorfor jeg ikke gør det? Det er fordi vi skal have en dims på. Men det ser vi, når vi kommer dertil. Det er noget fint dertil. Yes, super. Så er de i hvert fald klar. Så sætter vi dem over min iPad, der drillede. Så har jeg skåret en masse forskelligt ud her. Jeg tænker, vi kan jo prøve det her. Jeg har også lavet den her midter, halløj, som skal sidde herinde i midten.
der vil jeg gerne vise, hvordan jeg har gjort. Jeg synes også, det er ret lækkert, det der papir. Jeg kan egentlig ikke huske helt, hvor jeg har det fra. Om det er fra messen af, eller hvad det er. Eller om det er noget, jeg har købt på et tidspunkt af en privatperson. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Nå, jeg har taget mit scoreboard frem. Fordi vi skal lave den her fine en her. Nu har jeg kun limet noget af det sammen, og noget af det har jeg ikke limet sammen endnu. Det jeg har gjort, det er at tage sådan et stykke papir her. Jeg skærer lige en... Hvis man er i tvivl om længden, så kan man altid tage den med op til sin skære, dem der. Lige under 1 cm skal vi have skåret af. Det er sådan, jeg måler en gang imellem. Skal vi se. Whoopty. Whoopty. Den er lige lang. Så gør man det, at man tager ned her. Man finder sig et falseben. Eller man kan tage en af sine ciseleringskugler her. Værktøjer. Og så tager man først en tomme. Kan I se? I kan godt se det derude. Vi tager en tomme ned. Og sørger for, at den ligger helt op til. Vi kører den over til en sort streg her. Jeg ved ikke, det hedder en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det hedder... En 4D. En 4D, hedder det så. Tomme. De er sendt ikke centimeter på den her. Det er til at bukke op. Så skal vi have den til, ligesom her. Vi skal have den til at bukke op, og skal vi have den til at bukke ned igen. Det vil sige, at vi tager en halv en mere. Eller en... Det vil sige, det er på en. En fjerdedel, to fjerdedel, og så tager vi den på en 1, 2, 3, 4, 5, en femtedel. Og for så lille, det er fordi, det er den, der skal ligge ned mod, som jeg har lagt her. Det er den, der skal ligge ned mod baggrunden. Og så skal vi køre den op igen. Så vi tager bare... Det må så være en syvende del. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt eller forkert. Jeg er ikke så god til dem her. Og vi tager på to en ottende del. Jeg tror, det er sådan, det hedder, hvis nok. Så nu kører vi den op, vi kører den ned, og vi skal have en mellemmængde igen. Så vi tager den på to fjerde del. Og så tager vi den på to fjerdedel, må det være. Og så tager vi to, tre fjerdedel. Det vil sige, at vi kører den op, ned og en midter. Det vil sige, at det er bare en af de små her. Sådan der. Det vil sige, at vi har en, to, tre. Jeg har lavet fire her. Lad os bare prøve det. Så vi tager en 3, en 8. del. Og 3, 3 8. del. Og så skal vi så have lavet en helt tomme her. Så det jeg gør, det er, at jeg bukker den op her. Kører den helt hen til. Og tager en. Eller en tomme. Sådan der. Og den der klipper vi af. Eller skærer, eller hvad man har lyst til at gøre. Sådan der. Jeg fjerner mit scoreboard. Og så har vi her to flapper herude, som gør, at vi kan sætte dem fast
på det her, på bagsiden her. På den side, der kan vippes. Og på den anden side, der kan vippes. Det første, man gør, det er, at man vipper den her op. Nu skal vi have foldet alle siderne her på den her. Og så bukker man ned. Og op. Sådan her. Det er nemmere at bare lige gøre sådan her. Lige tager fat på den her. Så har du allerede en af de der fine nogen der. Og så skal man huske, at man skal have den der, som vender nedad. Så derfor vender vi den lige om her. Og prøver på at bukke den sådan, så den vender nedad. Det er lidt svært at forklare, hvordan det er. Men jeg skal prøve at vise det her om bagpå. Her, der har vi sådan, det er den flade, der skal vende nedad. Og det er så den flade, der skal vende nedad her nu. Hvis man vender den om, så ser den sådan her ud nu. Sådan der. Det var da underligt, den gider ikke rigtig. Vi prøver lige igen her. Det er godt at bruge sit falseben. Så er man 100% sikker på, at du får den i hvert fald. Og så den der, den her vej. Åh, det er værd at pusse nusse arbejde det her. Jeg tror, det er derfor, at det ikke er så tit, at jeg lige laver den her version. Nu synes jeg lige, at jeg havde lyst til at prøve det igen. Fordi det var så længe siden. Sådan der. Så vi putter lige med ind i den her. Bare på den ene af siderne. Så vi limer den, så den sådan sidder sådan her. Og så har vi kanten der. Jeg vender den om. Man har kanten hernede. Og det er den, der løber ned på bunden. Så gør man sådan her, så bukker man den her op. Ja. Eller ned, eller hvad det hedder. Et eller andet. Jeg ved ikke, om I kan fornemme nogenlunde, hvordan jeg gør det her. Så nu ser det sådan her. Og så bukker vi den her. Så vi får en til, ligesom den der. Og så bukker vi den bare henover. Sådan der. Så nu har vi to. Og sådan fortsætter man. Og som sagt, så putter man lim på hele fladen her. På den ene side her limer man, fordi så sætter den så automatisk op på den anden herover. Man limer ikke ned imellem her. Fordi så kan du ikke proppe noget på sådan her. Fordi vi har den her lille fold hernede. Man kan også sagtens vælge at lave dem med lidt større mellemrum. Og så lime dem mere sammen. Men alligevel have et meget, meget stort mellemrum. Fordi så kan man proppe alt muligt ind i det der album. Men den her, der tænker jeg bare, at vi skal bare have fire lommer. Og så kan vi så fylde i og fylde rundt og ned og op bagefter. Men jeg lægger den her væk. Og så skal jeg vise færdig her på den her. Jeg har limet, som sagt, de to af dem. Så vi skal have dem der limet sammen. Så det jeg gør, det er, at jeg har puttet det på den ene side og ikke på den anden side. Sådan der. Og så folder man godt sammen her. Så er det smart, at man lige vender den om. Og trykker ind. Sådan der. Vi kan også tage falsebenet. Sådan der. Og lægge den den anden vej også. Sådan der. Det var lige min lille hanhund, der kom forbi. Sådan der. Vi tager lige den sidste her. Hvad laver du, Sofus? Hvad laver du lige skal? Han har fået sådan en kæmpe giraf.
Der er mega store. Og han er jo kun sådan en lille shih tzu. Det ser rigtig sjovt ud, når han leger. Men min pige gider ikke at lege med den. Min hundepige. Jeg har ingen børn. Udover min to hunde og min kat. Og så lægger man den sådan her, og så vil man over igen på den anden side. Og så falser vi også lige derovre. Sådan der. Så har vi fire ben, vi kan arbejde med. Udover det, så har jeg proppet tape på hver sin side. Og det har jeg gjort, fordi jeg vil gerne gå ind og gøre mine lommer meget stærke. Vi skal ind og have lagt den her. Som I kan se, den passer lige. Plus det løse. Vi fjerner lige nogle af alle de her, fordi ellers så kan vi ikke få det til at ligge lige her. Så bliver det noget værre ro. Det gør ikke så meget ude i siderne her. Men bare lige dem her inde i midten. Sådan. Og har man ikke sådan nogle klemmer, og kan man ikke købe dem, så brug nogle tøjklemmer, det er lige så godt. Eller sådan nogle til en du. Nå, jeg skal også lige sige, når det er, I har den sådan her, jeg må hellere vise dig på den her, og I har limet den fast her, så det er vigtigt, at man laver et lille hak i siden her. Nu skal jeg finde min saks her. Så man klipper den op sådan her. Sådan der. Og så også ned i den anden ende. Og hvorfor man skal gøre det, det er fordi, når man laver en lomme, man skal have ud over, så er det meget svært at få det ud over nogle kanter, der ser sådan her ud. Og så kan du godt risikere med tiden, så ødelægger man dem her. Eller så får man den mast, og så bliver det hele bare noget værre juks. Og her, der glider den lige henover. Fuit. Så mange fif, I får i dag. I ved garanteret det hele i forvejen. Nå, vi skal lige have en tår af vores kaffe her. Jeg kan godt se, at vi er lidt længere om det i dag. Men sådan er det, når det er, man både skal indfarve det hele, jo, ikke? Og vi kigger her. Og her, der skal vi lige... Jeg tror faktisk, jeg lægger en... Hov, vi skal lige have lukket den her ned. Sådan der. Jeg tror lige, jeg skal se, om jeg kan finde en hvid blyant. Eller sådan en her, det gør ikke så meget. Bare sådan så lige nogenlunde kan fornemme, hvor de skal lægge henne her. Der. Og det samme gør jeg også lige på den anden side her. Og så skal vi selvfølgelig lige holde den lige der. Jeg ved det ikke meget godt. Ja. Jeg tror, det passer meget godt her. Sådan der. Så gør vi det, at vi tager først midterne af. Vi tager ikke vingerne af endnu. Og her der har jeg så lagt en tynd dobbeltklædt med tape. Den hedder 0,3 eller sådan noget i den stil, og den anden hedder 0,6, hvis nok, eller jo, det må hedde 0,3, 0,6. Og dem har jeg købt på AliExpress. Nu skal I bare se her, nu prøver vi at lave det der smarte trick der, at man vipper dem lige ud her. Sådan der, det var to. Og det var tre. Kan vi se. En, to, tre. Sådan der. Så kører vi ned her.
Good. Altså, det er ikke meget godt. Der. Så holder vi lige fast her. Fordi vi skal jo lige se, om vi også har det på den anden side her. Helt med. Der kunne man godt lige vælge måske lige at proppe også en af de der. Jeg ved ikke, her. Jeg tror, at man skulle have taget en rigtig blyant og bare tegnet på. Sådan der. Så lægger vi den ned her. Og så trækker man bare her. Lige så stille og roligt. Så har vi allerede limet den ene. Så I det? Vi har lavet de her vinger her. Nu sætter jeg lige den her ned her. Og så kører man den bare ned. Stille og roligt. Det var nummer to. Og så tager vi den sidste her. Sådan der. Og det var nummer tre. Og vi maser lige godt ned på her. Sådan der. Og så skal vi så have dem her. Og der kan man nogenlunde se kanten her. Så skal vi lige have falset ned her. Man kunne også have valgt at gøre det inden. Så man var 100% sikker på, at det var det rigtige sted. Så når man bukker sammen, så sidder de herinde. Vi skal bare lige have faldet den her ordentligt på. Så vipper man den her op. Hvis vi tager yderst først. Og så vipper man bare ned her. Nummer to vipper vi bare ud her. Den sidder ikke her først. Ej, hvor det stormer udenfor. Det er da helt vildt. Stormer der også hos jer? Og der vil jeg så også anbefale, at man tager lidt bredere dobbeltklæbende tape på her. Hvor man er 100% sikker på, at det holder. Sådan der. Og så vipper man den ned. Kom her. Og så tager man bare, I kan ødelægge den. Man kører stille og roligt ned. Sådan der, det er den første. Det var ikke så godt. Ja. Vi fylder bare det hele af. Den her, den er godt nok dum. Jeg har ikke taget den her nede. Det skal I altså lige være meget ops på, det er, at I får det ordentligt op. Eller hvad det hedder. Sådan der. Og så tager vi her. Og det gør ikke noget, det her det er hvidt. Man kan altid lige bare tage den her. Og lige køre henover, hvis man har lyst til det. Eller man kan lige gøre det inden man putter den på. Det bestemmer man selv. Jeg har også ikke en lyd. Jeg skal lige op og stå to sekunder. Jamen selv tak, og ja, det er noget af et nusserit, jeg har gang i her. Og god fornøjelse i morgen med din scrap ting der. Det bliver rigtig spændende. Det er altid hyggeligt, når man har samlet nogle stykker, synes jeg. Nå, vi skal så lige også have det af på den anden side.
Ja, man kan jo så lige køre bagsiden. Sådan der. Så tager vi her. Nu piller den bare helt af. Og det der smarte noget der, det kunne jeg ikke få det til. Det er kun sådan noget, man ser på filmen. Men okay, jeg tror også, jeg har været scrapper i mere end næsten 2 år. Så. Og jeg maser godt ned her. Og så kan vi da bare lige for sjov lige... bare lige tage kanten her måske. Men jeg tror ikke, man kan komme til at se det. Men lad os bare lige få en sikkerheds skyld. Bare lige tage det. Eller man kan selvfølgelig tage et andet slags karton. Det bestemmer man jo helt selv. Hold da op, 8 kit. Det var meget. Det var rigtig meget. Flot, flot. Jamen, jeg glæder mig til at se dine færdige kort. Så. Sådan der. Så. Så er den klar. Så piller vi lige dem her af. Fordi nu skal vi lige have formet bogen lidt bedre. Nu prøver vi at bukke, hvor vi har falset. Også herovre. Lad os se, hvordan det ser til herinde. Og igen, man kan altid tage sin lineal, hvis man er lidt usikker på, hvordan man skal bukke den. Så tag linealen, læg den ned, mash ned på, imens man kæler lige på ryggen her. Stille og roligt. Du kan også lægge den længere nedad. Og bare mase ned. Samme kan vi også på den anden side her. Lige maser godt ned. Og kæler på ryggen. Sådan der. Jeg fik det rykket det hele her. Så. Fjerner vi lige nogle af de her. Sådan der. Og bare se. Så har vi allerede starten på en bog med et par af de her dutter herinde i. Og som I også kan se, så er der lidt vej hen til selve kanten. Men det gør ikke noget, fordi vi skal garanteret have alle mulige krimskrams i. Så sådan er det. Og så er der så lim på begge sider af de her dutter der. Jeg har så skåret nogle forskellige, så man kan se, hvordan man kan eventuelt gøre det. Der er sådan en her. Hvordan man kan sætte den ned på her. Så læg den ned her. Vip den henover og lime. Og bagefter lime den her henover. Sådan der. Man skal bare sørge for, at den er skubbet helt ind. Og den ikke kan komme længere ind. Så når man rejser den op, så sidder den fast helt ned til kanten. Det kunne godt være, at vi skulle bare tage den som en start her. Ellers har jeg lavet nogle hvide nogen her. Jeg tror, vi tager de hvide. Så kan jeg også lige lave en, så I kan se, hvordan jeg har lavet den. Jeg har taget et ganske almindeligt A4 papir. Og det skal være det der med en glans på. Eller hvad det hedder. Det kan jeg godt lide at bruge. Det er sådan meget, meget glat. Virkelig, virkelig fint. Og vi måler den her. Nu tager jeg den bare lige hen til. Den er 25 lang. Og den er 20, næsten 3 høj. Det vil sige, at vi skal have den 25 lang. Det er her. Så
så skal vi have den 20,2 næsten 3. Sådan der høj. Og så gør vi lige det, at vi lige falser den på midten, og 25 er, så er det 12,5. Der. Så der falser vi den, så jeg fjerner lige min skære, halløj, og falser ned igennem. Og så bukker man den bare. Så har jeg fire dem her nu. Men til den her, der tror jeg godt lige, at jeg vil lige farve siderne på dem. Nu lader jeg den her stå fremme i min skære, halløj, fordi man skal altid skære lige noget ekstra stykke papir eller et eller andet krimskrams. Sådan der, og vi har fire af dem der. Sådan. Det er ikke så vigtigt at gøre det på indersiden hernede, fordi dem tager vi jo så ind. Man skal så også gøre med sig selv, når man putter dem ind i, og man vil kun have hul op for oven her, og så er der lukket hernede. Eller man skal have åben hele, altså begge sider. Man kan også vælge at putte noget ned i og lime dem fast sammen. Lad os sige, at vi har sådan en vippenåd her. Jeg skal vise det senere. Nå, vi starter med at tage kanten her. Og nu har jeg taget Gutter Tricks. Den er en smule mørkere, og det bruger jeg også på albummet, når det er, vi kommer det til. På selve ydersiden. Og hertil kan man så bruge diverse lommer og kuverter, som vi også allerede har lavet på forhånd. Men nu har jeg ikke lavet så mange af hver. Jeg var jo bare kort inden at fortælle, hvordan og hvorledes man gjorde med embellishment, som er oversat fra engelsk til dansk, der hedder det så udsmykning. Og udsmykning, det er jo mange ting. Det er jo op til en selv, hvordan man synes, at en udsmykning skal være. Sådan der. Jeg tager så lige kun her og hernede, fordi jeg kan ikke rigtig beslutte mig endnu, om vi skal have det som en lomme, eller hvad vi skal. Så man kan gøre sådan her. Det er altid godt at være forberedt. Du kan også bare lige vente den op. Så føles den lidt mere stabil i det. Og du gør lommen lidt mere smidig. Man skal bare ikke bukke hele tiden. Vende og bukke, vende og bukke, vende og bukke. Det har den ikke så godt af. Sådan er. Man kan også vælge at lægge et stykke på. Altså et, der er kun sådan her. Læg det på. Og så tage et nyt stykke ovenpå. Og så måske lukke siderne her. Altså bund og top, sådan så man kan proppe noget ind her. Eller man kan vælge at lige klippe op ude siden her, eller skære op eller eller andet. Det er op til en selv, og det er op til ens egen fantasi, hvordan man gerne vil have det. Hvor mange af jer derude har prøvet at lave et album på den måde, som jeg laver på nu? Der er lidt forsinkelser på optagelsen her til ja, lidt øve. Men vi skal jo op på 1000 medlemmer, før at jeg kan lave live show på min telefon igen. Altså jeg kan sagtens optage film på min telefon, men jeg kan bare ikke lægge det ind som live. Lidt øve. Men sådan er det jo. Vi skal jo starte et sted jo, ikke? Nu har jeg jo også over 100 film på min YouTube-kanal, så ja, sådan der. Sådan. Så.
der slet ikke nogen af jer, der har lavet album før? Det kan jeg da ikke tro, hva'? Eller sidder I og helt optaget, eller sidder I og hals over? Jeg sidder næsten og hals over. Jeg blev vækket tidligt af min mand. Så jeg er lidt småtræt. Men jeg har sagt til ham, at jeg skal ikke med ham op i morgen tidlig. Ikke når jeg filmer så sent nu. Så han må klare sig selv. Sådan der. Ja, det gør vi dog det hele alligevel på den. Og prøv at se fingrene. Så det er meget godt, at vi skal have noget, der er pussenusset. Noget meget, meget fint lyserødt. Okay, Nadia. Var det en bestemt begivenhed, eller var det for at prøve, eller var det... Hvordan var det? Harry Potter. Ja. Jeg gad også godt at eje det papir med Harry Potter. Men jeg synes ikke rigtig, man ser det nogen steder nu. Og så jeg jo så en, der lavede et album med Alice i Eventyrland. Så jeg skyndte mig ind til hobbyboden, Birgitte, og spørger hende, om hun ikke godt lige kunne være sød og bestille det hjem. Og det er jo så det, som jeg har lavet det album med. Med kuverterne, hvor jeg har lavet det som et tema. Det synes jeg, det er ret fedt. Helt vildt fedt. Nu skal vi huske, vi skal kun gøre det i bund og top her. Sådan. Man kan også vælge, at man bare nøjes med at lime dem på den ene side. Eller vente med at putte lim på dem her, indtil man er 100% sikker på, hvordan man gerne vil have dem. Fordi man kan jo lægge dem ind sådan her. Hvor man har den liggende ind her, sådan så man kan lufte ud i den og vende. Eller man kan sætte den ned og lukke op her. Det er jo op til en selv, hvordan man gerne vil have det jo. Så tænker jeg, at jeg godt vil have det i bund og top. For at prøve noget nyt, fordi nu har jeg prøvet det der med, at det skulle være ude for siden af her. Og ja, der skal ske noget nyt lidt en gang imellem. Jamen, det er også rigtig hyggeligt. Helt bestemt. Et mini-album. Hvor stort er det, når du siger mini-album? Fordi mange har en regel om, når man siger et mini-album. Er det så i højden, eller er det i tykkelsen, eller er det, hvad du har indeni? Fordi når jeg kalder det for et mini-album, så er det fordi, jeg ikke har så mange sider inde i. Sådan er det i hvert fald for mig, og så er de også lidt små selvfølgelig. Men det ved jeg ikke. Hvordan har du det med det, Elsa? Ej, hvor fedt, Nadia. Hvis du har billeder af det, vil jeg da meget gerne se dem, hvis det er. På et tidspunkt. Det kunne da være vildt fedt at blive inspireret af den også. Jeg var forresten også kommet på en rigtig god idé til et stempel. Og så ville jeg skrive det ned, så forsvandt den. Hvor er det bare typisk. Men jeg skal nok skrive til dig lige så snart, at jeg kommer på det. Fordi det er sådan et stempel, jeg plejer at mangle, synes jeg. Men jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men jeg vender tilbage med det i hvert fald. Se så her. Fingrene, de bliver bare så lækre og dejlige. Og nu har vi 4.
Sådan der. Vi kan så vælge at putte noget pyntekarton på nu. Eller man kan vælge at putte en lomme på, for eksempel sådan her. Jeg har taget en lomme, der hedder... Jeg har taget et pyntekarton her, der hedder 14. Og gange 10,5. Og så har jeg falset ved, kan vi se her, 1 cm i hver sin side og en i bunden. Og så vipper man den bare ned her. Så den to har jeg lavet her. Og så skal man huske lige at klippe hjørnet af, også på den her. Så vi klipper bare lige over her. Sådan der, og så lige herudsiden også. Men først skal vi lige have noget pyntekarton på det der side der. Så hvis vi lige lægger dem her herover, fordi jeg har noget hvidkarton liggende herude, så finder vi... Vi kan for eksempel... Nej, det kunne vi ikke tage. Jeg tror, vi klipper den her op. Den her klipper vi op. Eller skal jeg op? Og nu har vi jo den her, der hedder 12,5 gange 20,3 cirka. Så det vil sige, vi skal lige bunden af her først. Sådan der. Og det blev godt nok skævt. Nå. Den skal vi lige have rettet op her. Hvorfor blev den så skæv? Nej, den er da ikke skæv. Nå. Det var bunden til toppen her. Vi tager den 20,5 den her vej. 20,5 med 20,3 cirka. Nå, så skal vi også lige tage højde på kanten der, så vi siger bare 20. Vi siger 20 cm. Så for den her ligger helt op til kanten. Og vi skærer ned her. Det var 20 cm. Og den var 12,5. Så der tager vi bare 12. Ja, den kan vi jo ikke rigtig se derpå. Der bliver vi nødt til lige at have den her og en blyantstreg på. Det er lige det, jeg tager nemlig den der kant der, hvor den bukker. Jeg hader det. Så det er altid det, jeg skal bruge. Blyant. Den skal vi lige have fat i her op et eller andet sted, tror jeg. Nej. Jeg skal gerne lægge herovre. Jeg kan ikke finde noget lige nu. Det var da utroligt. Nå, så tager vi bare sådan en her blyant. Det er også lige meget. Ej, hvor fedt. Tak, Nadia. Jeg skal lige se her. Et pral album. Ej, hvor fedt. Super godt, Else. Jamen, det er igen det der med størrelsen. Der man ved aldrig, om det er i højden, eller i drøjden, eller hvad det er. Det er svært. Ja, det der med at planlægge, det skal man ikke bare. Nogle gange skal man også bare hoppe ud i det her. Vi har højden der, så det er bredden her, vi skulle have her. Og det var 12,5. Okay, det siger vi ikke højt til nogen. 12,5, så vi tager den lige under 12,5. Bare lige sådan i midten af 12,5.
Sammen gør vi også lige hænder, så vi er 100% sikre. Og vi siger cirka der. Sådan der. Så har vi jo noget, der kan gå efter her. Jeg venter nok. Skal vi se. Okay, det passer så cirka med stregen der. Skal vi lige se. Lad os se, om det passer. Ta-da! Det gør den. Ej, hvor godt. Nu er jeg glad. Man kan så vælge, at man sætter, hvis man vil det, have den her en lille smule længere. Fordi så kan man vippe den ind under papiret her. Men nu synes jeg, at den her den skal vende sig om. Eller skal det være et andet stykke papir. Vi tager den bare sådan her. Nej, det passer ikke sammen. Vi tager den sådan her. Vi tager den mørke side. Ja da Helle, det tager da ikke bare lige 5 minutter at lave et album jo. Vi er i gang med siderne her. Jeg kan i hvert fald ikke lave det alle på 5 minutter, hvis man kunne det. Wow. Nå, det første jeg gør, det er at lime lige den her først her. Nu pynter vi ikke dem alle sammen. Overhovedet ikke. Jeg viser bare lige, hvordan man kan gøre de forskellige slags ting her. Så kan I jo selv gøre det indtil til næste gang. Og næste gang, der går vi så lidt mere i dybden med at pynte. Eller samle det sammen. Og så håber jeg på, at vi kan komme til at pynte. Og kan vi pynte der, så er det fedt. Og kan vi ikke, så tager vi det bare gangen efter igen. Og husk nu, det er hver eneste onsdag, vi kører klokken 19. Nej, kl. 20. Undskyld. Kl. 20. Sådan der. Så tager vi hænder. Sådan der. Så var det godt, at vi lige havde farvelagt kanten. Men det gør jeg ikke på den her. Fordi det gør ikke noget, at man kan se kanten her. Man skulle måske bare have taget et mørkere stykke karton. Et brun karton. Men det har jeg ikke gjort. Nu gør jeg det på den her måde. Jeg går lige at være anderledes. Sådan, det er den ene side. Og så skal vi lige have lavet den anden side. Vi tager bare den her igen. Og det var lige ud til kanten der, man skal lige være sikker på, at det er i højden her. Der er den her højde her. Sådan der. Så tager med den der. Lige ud til kanten. Sådan der. Og der er helt oppe. Husk endelig at skubbe det helt op til. Sådan der. Yes, yes. Den passer også bare perfekt. Eller får lige at vende tilbage til det der med at planlægge. Når jeg plejer at planlægge noget, og jeg skal lave film om det, så bliver det aldrig sådan, som jeg har det oppe i mit hoved. Aldrig nogensinde. Så derfor så har jeg bare valgt, at man gør helt så meget som overhovedet muligt på alle filmene selv. Fordi nu har jeg godt nok prøvet at lave meget ged i det hele. Men ja. Jeg skadet bliver man klog, der er nogen, der siger. Eller fejltagelse, eller hvad det hedder. Nå, jeg vil ikke helt som mig. Så har vi allerede en lomme. Og den her tror jeg faktisk skal være sådan en, hvor vi vipper op og ned på en af siderne her. Sådan der. Så vi venter med at lime den fast, fordi så skal vi have den noget til at lime fast indeni. Og til den, der tænker jeg nemlig, skal jeg lige finde den.
Hvor har vi set? Er den? Den er væk. Den er væk. Nej, vi kan næsten ikke bruge den her også bare. Kunne den måske vippe hen over på begge sider? Nej, det gider vi ikke. Den her kan vi da bruge. Jeg skærer lige bunden af. Sådan der. Og så tror jeg, vi tager... Vi har den der, der spæber vi den op. Så tager vi den på den her side her. Sådan der. Vi tager bare og skærer ved den der, den anden blå linje. Så kan vi bruge den til et eller andet, og så falser vi ved den anden. Sådan der. Ui. Så har vi sådan en her. Der kan vi gå op og ned her. Så der kan vi bare have den lige i midten her. Vender vi den om. Og så limer vi den lige fast her. Sådan der. Vi har lagt den der ned. Og den ligger helt ned til. Sådan. Så. Ta-ta-da. Og så din amaze. Jeg er også træt og brudt, må jeg sige. Men jeg tager det altid som en udfordring. Sådan der. Og så for at lukke den her, så tænker jeg måske, at man kunne putte en magnet. Hvis vi så putter lommen her. Så. Så putter vi en magnet. Jeg kan bare se, jeg har en magneter på min lampe. Ta-ta-da. Og det sidder godt fast. Så kan vi putte en magnet herpå. Og så kan vi putte et eller andet smart på. Så hvis vi tager en af dem herfra. Sådan der. Så lægger vi lige i midten her af den. Nu skal jeg, hvad der er. Skal her. Sådan der, og så tager vi noget dobbeltlæggende tape på. Lige at proppe noget på her. For ligesom at overdække den grimme side her. Bare lige et lille stykke henover. Det er bare lige at holde. Sådan der. Så. Den er cirka midt på. Vi bukker lige den der ned der. Og så skal vi have den der der. Der, cirka her. Baby, så skal I bare se noget smart. Så vipper vi den her her. Så, sådan så lægger den her. Med lige meget på hver sin side. Lægger lige den der ned på her. Og sådan der. Og så tager vi dem her med op. Whoopty. Hvis jeg overhovedet kan få den her magnet op igen her. Og så fandt vi. Så med den der. Vi propper lige noget lim på. Det var cirka her.
Sådan der. Sådan. Okay, ej, hvor smart. Nu er jeg ikke så meget inde i det der med børneting og noget. Jeg har ingen børn selv, og jeg får det heller ikke. Så jeg er ikke helt inde i alt det der. Bare se, nu er den blevet sat på. Så kan vi med god samvittighed fjerne den. Så sidder de fast der. Vi putter så lige noget dobbeltklæbende tape på dem her. Og det skal være helt ud til kanten her. Sådan der. Man kunne godt vælge at klippe det op. Men lige den her, den kan godt i nappes over med en nej. Og så skal vi have det skråt. Så. Men det lyder rigtig smart. Det er det, du fortæller, Else. Så. Og så piller vi lige den her af. Lige finde min nål igen her. Og jeg har lagt alt muligt herover. Jeg har et meget rodet skrivebord i dag. Ligesom da jeg kom hjem efter, vi har været på messe. Nøj, siger jeg bare i skrivebord. Jeg er fuldstændig rod til. Sådan der. Sådan. Og. Der. Vi sætter lige den henover. Og så tager vi den af her. Kom nu. Ej, hvor de driller i dag. Det er da helt vildt. Og jeg skal også lige have puttet noget på den der, så tingene de kan glide henover. Så må det ikke, at vi skulle... Se, der var den her. De der tænker jeg, at vi godt lige kan klippe ud her med den her. Må ikke, den er den rigtige størrelse her. Det er den sommer. Ej, hvor er det sjovt. Det var da lidt pudsigt. Nu klipper vi nogle flere ud, fordi så kan vi bruge dem til knapper. Så det ligesom går igennem på de her sider her. Jeg tænker hver eneste i... Med eneste, der sidder sådan en lomme-agtig der, skal have hver sin side, eller hvad det hedder. Har du kigget med dig, Lilland? Det har jeg da ikke vidst noget om. Jamen, så godt og selv tak for i aften. Det var heller ikke så længe, så stopper vi også her. Nå, men vi kan proppe den her ind under. Jeg gør den lige lidt smidig ved lige at rykke op og ned. Sådan der. Så løfter jeg lige limen af her. Eller beskytteren der. Sådan der. Hov. Det havde jeg da lige glemt alt om. Sådan der. Og så putter vi limen ud over den hele her. Hvis man kan få noget lim ud af sin dut her. Der er nok heller ikke meget lim der tilbage. Så meget lim synes jeg bare heller ikke, jeg brugte det her i på messen. Det er jo bare åbent lim, jeg har puttet ned i sådan nogle små nogen her. Sådan, og det er jo lige meget med vej, den vender og så videre. Vi kan jo ikke se den inden i alligevel. Men vi skal helt sørge for, at den er helt glat herfra. Det er jo her, hvor tingene skal gå ned.
Så tænker jeg, at vi måske skal lige lave et lille hak ned, så det kan se svært. Kan vi se, om det skal være denne her? Nej, jeg har nummeret større her. Jeg tænker, at vi gør det her. Sådan der. Bare lige sådan, så vi har. Det er lidt, der kan gøre godt, men jeg tror, det er meget passende der. Se, så har vi lige sådan en dut ned her. Jo. Så. Og så skal vi have sat den her fast. Vi fyder lige det her væk. Så. Og så sætter vi den her ned. Vi starter med at sætte den på højkant, så vi har den den rigtige den rigtige, hvad hedder det? Ja. Okay, nu kan jeg godt se, at den er lidt skæv. 1 2 3. Put. Så kan den lukke. Og så har vi en lomme her. Hvor er det smart. Vi skal lige have falserbenet. Sådan der. Og vi skal lige have den til at køre lidt skævt her. Sådan der. Så. Vi tager den lige og vender den om her. Nu er jeg ikke helt sikker på, hvad vi putter på herinde, så derfor så putter vi bare lige sådan en her på. Bare lige for en god ordens skyld. Det kan også godt være, at det bare bliver sådan. Så vender vi lige teksten der af mig her. Bare lige for sjov skyld og nærstreger. Så. Det er vigtigt, man får den mest godt ned her. Sådan her. Og så har vi en fin lomme her. Og der kan vi så pynte den alt, hvad vi vil bagefter. Og vi har ikke limet dem sammen, på grund af, at vi skal huske, at vi skal have den limet sammen herude i den her side her. Og så skal vi have den lige med nede i bunden, fordi vi skal ikke have noget til at gå ind her, den her vej. Og så har vi den her side. Den tror jeg, vi tager næste gang. Jeg finder noget mønsterpapir og putter på dem her til næste gang. Det behøver man jo ikke at se, når man putter det på. Så er der mønsterpapir på. Jeg har i hvert fald tænkt mig at skære den her op. Og få den her på den her, ind på hver sin side. Og så må vi jo så se, hvad jeg så putter på de to andre. Yes! Det var de kloge ord for i dag. Næste gang så sætter vi. Det skal vi meget gerne være færdige med at pynte lommerne her, eller putte pyntepapir på i hvert fald. Eller I skulle gerne. Jeg putter det på her i morgen eller i overmorgen. Og så sådan noget med lommer og så videre, det venter jeg pænt med til I og med mig. Så vi kan gøre det sammen. Og så har vi det her fine album her. Og der har jeg også tænkt mig en speciel låsemekanisme herinde. Men det får I at se næste gang også. Så går vi også lidt videre med den her. Jamen, det var det for i dag. Tak for i aften, og tak fordi I var med og chatte lidt sammen med mig. Det var super, super dejligt.
Og jeg er så glad for, at der er kommet nye til. Og dejligt, at andre er vendt tilbage. Dem, der ikke har set det noget tid, men er kommet på igen. Det er dejligt. Og så håber jeg på, at vi ses næste onsdag, når klokken den er 20. Så fortsætter vi her. Og indtil da, så kan I også lave nogle små forskellige embellishment. Og hvis I er i tvivl om, hvordan jeg lige har lavet dem her, så kan I jo lige gå ind på YouTube og finde dem under embellishment. Det er nogle af de første. Hvis man kommer ind på min startside, så kan man gå op og trykke på fanen, der hedder videoer. Så kommer de alle sammen op. Og der kan I så finde ud af, hvordan jeg har lavet dem her. Men tak for i aften, og vi ses derude. Pas på hinanden. Hej hej!